Vi møder forfatter Lone Als i den hyggelige boghandel Timers Magasin, hvor hun fortæller, hvad der fik hende i gang med at skrive. Så er det min far, der bad mig om at være medforfatter på hans erindringer, som det ligger 9 år tilbage. Og det var jeg jo meget glad for at få lov til at prøve medvirke til, og vidste egentlig ikke rigtig, hvordan jeg skulle gribe det an, fordi jeg ikke har nogen baggrund for at gøre det. Men så meldte jeg mig til noget skriveværksted, og deltog i det i 3 omgange, og blev rigtig, rigtig glad for det, fordi man derigennem lærte at udtrykke sig med dialog og forskellige andre virkemidler og redskaber, som man selvfølgelig får, når man går på et kursus. Ikke? Og det var så noget med, at man fik temaord som lektier, så gik man hjem og kløede på med det. Og mange gange så opstod der noget fra ens barndom, det gjorde det i hvert fald for mit vedkommende, og så skrev jeg videre på det. Ikke så meget fantasi på det tidspunkt, men meget sådan beskrivende om. Og de fleste synes, det var sådan hyggeligt og til tider sjov læsning, så jeg fik rigtig meget blod på tanden og skrev videre i løbet af et par års tid, samtidig med at jeg passede mit arbejde og passede min fars erindringer der. Så der var gang i skriveriet. På et tidspunkt i 9, så stod jeg klar med 25 noveller. Og så desværre det sidste, den handlede om mit farvel til min far, som blev der. Men det fik mig så i gang med at sige, nu skal den her bog altså komme ud, og det kom den. Og så fortsatte det jo egentlig bare derudad. Det som så sker for mig, det er, at jeg bliver kendt på Frederiksberg som en, der godt kan skrive en historie. Så der kommer folk og fortæller mig en historie henover en kop øl, eller hvad det nu måtte være, det kan også være vand. Og så får jeg jo enormt meget lyst til at gå hjem og skrive den, og gøre det også. Eller omskrive, beskrive, om man vil. Altså, der er meget ro i virkeligheden i alt det, jeg skriver. Rigtig meget om det. Men det bliver altid min kant og lidt ekstra putten på og sådan noget. Igen, som de fleste af mine læsere synes, det er hyggelig og sjov læsning. Min sidste bog, Kolonihavehuset og 14 andre fortællinger, den er dog givet med nogle stykker, som er ren fiktion, hvis man tror på det. Så det er der, hvor jeg er lige nu. Det er så mine 3 bøger i den rækkefølge. Diana, det er mig. Og så er altså både min mand og diverse venner og familiemedlemmer med. Så alle sammen hedder de altid noget andet end i virkeligheden. Ligesom steder også hedder noget andet end i virkeligheden. Det er sådan noget, jeg synes, der er lidt sjovt, fordi så genkender folk sig selv. Og hvem var ham, der var med i den historie? Var det dig? Hold da op! Og så videre, så videre. Sådan er det kørt i nogle år. Jeg har også været så heldig at få omtalt mine alle 3 bøger i lokalavisen her på Frederiksberg. Og det har været gode omtaler. For eksempel så skrev de på et tidspunkt en finurlig lille bog, der på flere måder giver stof til eftertanke. Og de har også skrevet, Lone er god til at lytte. Resultaterne står at læse i hendes 2 udgivelser, som har imponeret og fanget rigtig mange. Lugten af mug ramte dem som et fysisk slag i ansigtet, da de forsigtigt lirkede døren op til det lille træhus, der lå gemt væk i Kolonihaveforeningens allerbagerste rækker. Huset var gammelt, et af de første fra starten af 1900-tallet, da kolonihavetanken var begyndt at tage form. Egentlig var der blot tale om bunke træ, hamret forsvarligt sammen til et hus, en slags yderskal, stillet mere eller mindre direkte på jorden, fornemmede de. Bagerst fandtes et uoverdækket das, en simpel planke, kilet ind imellem 2 træstube. Fra hullet i midten var der frit fald til spanden nedenunder. Et egentligt køkken eksisterede ikke, heller ikke elektricitet. Råt, men nogenlunde funktionelt, alt taget i betragtning, eftersom madlavning og køkkenhygge var lige uvigtige elementer. Tanja gled ned i sengen i et velovervejet rullefald. Støvskyen rejste sig, og møblet gav sig faretruende. Tog vi noget med at drikke, skat? Jeg kommer så et lille glimt fra en novelle, der hedder Over på den anden side, som handler lidt om værtshuslivet. Jeg starter sådan her. Husker I iskiosken ved Tabernøje flådestation, lød det fra Sten henne i hjørnet. Han var vanen tro gået helt ind i sig selv, befandt sig i en anden verden og sad i spredt fægtning og fremsagde spøjses ting. Han fortsatte med et nyt spørgsmål. På en skala fra citronmåner til korsstensbroderede puder i bagruden, hvor gammeldags er det så, fløjte? En ting var han dog snorlig omkring. Ja, jeg på klods, mente han. Det er da kun lige indtil du skal hjemkoble prompte fra bartenderen Agnes, mens hun behændigt smøg sig igennem med bakke friske glas fra opvasken. Værsgo med. Tusind tak. Ja, skål. Skål her på Postgården. Café Postgården fra ekspert i nummer 4. Jeg har et eller andet med værtshuset.
Det skal ikke misforstås, men kommer af og til på et værtshus, som sagt. Jeg har også en anden vinkel på et værtshus, det er nemlig Jernbanecaféen inde i Ringbelovsgade. Der kender jeg ejeren, om det er i 3. generation. Den har jeg haft et samarbejde med, har stadigvæk, fordi jeg skriver lidt for hende en gang imellem. Jeg har skrevet 2 noveller om 2 af hendes ansatte, hvordan det er at være på arbejde på Jernbanecaféen, hvad de oplever der. Det er ikke kedeligt. Det er her, man møder nogle mennesker, som henover en kop øl kan fortælle om noget, de har oplevet, og som man så kan bygge videre på. Så et af stederne i hvert fald. Så nu på det.